Så bliver vi teknisk. Så har vi lige noget i på banen, og man har afsluttet. Hej, Trunde. Ikke mere end det. Han skulle god vagt for nu. Godt lov for at lyd. Det er så en ting, og de ting, jeg har fortalt dig det. Jamen det er så dybt i deres gener. Det er jo en vagt oprindeligt fra Mexico. Og det ligger så dybt i den sken, og selvfølgelig kan få den tålt kæft, men den reagerer, hvis man skal. Klip, når det er godt. Er det lige det? Har Marianne også reddet? Ja, hun redde i morges. Har hun været god? Nej. Ikke fordi det var så godt. Jeg Nå. har ikke fik der fjerdeplads i Nå. Jens Hårmann, det var så ikke for det. Hvor den, det var da ikke sødt sagt. Jo. Hun står ikke lige i nærheden, vel? Så kommer en pisk flyvende eller et eller andet. Den gik ikke. Den gik ikke bare. Gik den ikke frem med Det var ikke rigtig deres der. Han er villig at med skuldrene ud. Og... Den kan jo slet ikke steg. Nej, det er det. Den har aldrig været her før. Det er altid galt, når det er hjemmeværende. Ja. Det er faktisk, ved du hvad, kan jeg huske den her vildt, hvor mange gange jeg ikke har suget det. Det er halv lige pludselig, når det var noget, så vi kom til kilo, så var halv ud den sådan, helt kæt. Og de andre kunne ikke i forvejen. Nej. Altså, ikke for det, for vi var inde og rige. Den der kiggede helt, det var rigtigt. Ja, ja. Har du fået en cykel? Så det er slet ikke fejl forud. Ja, det er slet ikke ud. Hvad har du at vide på for tiden, Karina? Jamen, 6 år siden. Nå, hvad var det for noget? Det er Lance Barnblod Lantana World Record. Ja. Nu glemte jeg at zoome. Så så det for mig det. Det kører bare godt, det her. Det du bliver så glad i aften. Ja, men det er sådan noget, men du ved godt se bagbenene en gang imellem. Og... Nu må du altså lige koncentrere. Det er ikke nødvendigt at sige tunge ting 2 gange. Det er da hårdt, det her. Det er for lidt erklæring, Morten, og armen allerede syret til nu, eller hvad? Ja, men jeg tænkte, at det er, hvorfor du skal have det holdt helt der. Det er det, der er galt. Du kan bare dreje skærmen og stå og kigge. Man er bare fordi, man er så vant til at stå der. Jamen lige præcis. Altså min undskyldning er... Men du kan sagtens stå her, så kan du kigge her. Du behøver ikke at stå og have de fulde perspektiver altid. Og du ved godt, Morten, min undskyldning er, at jeg ikke går til mange år i skole, jo. Ja, det er det. Er du så gang i noget, eller? Ja. Jeg blev foråret folk, jo, må jeg sige. Hvad? Jeg blev foråret folk. Det må jeg indrømme på sig. Jeg mærker den hårde vente der, at det ikke er så mange. Det er mange, der ikke har været langt at ride, så... Ja, så vil sige, jeg har haft mange, hvor jeg synes, at det er godt nok trukken den lange tid, men den blev sådan irriteret, men ved du hvad, der har ikke været noget hug af. Der har bare ikke været nogen vækst i år, på grund af den kulde, det er virkelig taget hårdt på dem, ikke? Ja, der er lige morgen nok forfærdeligt de rigtige. Skal til morgens 75 år til morgen. Jeg kommer til at stå godt. Og Tulle, hun siger ingenting. Det har sgu da et langt tagforhold. Ikke stadigvæk, man ikke, der er skadet. Hvad så, Det tager du ikke. Nej. Alt vel?
det mere på det? Det er det. Skal du have det? Har du fået det? Den er god, den der. Ja, den er rigtig god. Så bliver det meget spændende. Det er pisse langt på varme det her morgen. Jeg er ikke at slukke, fordi jeg var ikke i forhold til at filme der. Nu er jeg godt nok ikke så kvik, men jeg er så dum, jeg sgu heller ikke. Hej.